i en verden fuld af far er der to, der ved, hvordan man overlever. Okay. Hej, jeg hedder Asbjørn. Og jeg hedder Matti. Den så er jeg også. Og vi er i gang med at vise os vores fælde 3. Og den har bare et lille bitte pift. Eller den er koblet sammen med toeren. Ja. Og så har vi fået en ny kameramand. I stedet for Asbjørn, hun hedder Benjamin. Han er altså grim, men det var det bedste, vi kunne finde. Ja. Og han får ikke engang løn. Det er genialt. Nå, vi skal have fælden her. Ah! Ja, det var fælden på i dag. Nå, ja. Vi ses næste gang. Gør det godt? Jo. Jeg kan karate. Ja, det kommer bare. Jeg hedder Asbjørn. Jeg hedder Matti. Og nu vil vi vise os vores fælde 3. Som er filmet. Åh, for helvede! Ja, okay. Ja, det går fint. Nu vil vi vise vores fælde 3. Det er bare lidt en kobling. Bare med et lille bitte pip på vores fælde 2. Ja. Og så har vi fået